skal jeg lige have bolden op og flyve, ligesom de gode spillere. Ej, jeg skal have græs med, ligesom dem. Jeg skal have græs med, jeg skal under bolden. Så. Det er tøft med mig længere. Mads, hvordan gør jeg? Okay. Jamen, du kan godt se, at du ramte jorden her. Du tog tøjet før bolden. Ja, det kan jeg godt se. Så Er du sikker? ja, det tror jeg. Bolden den lå jo helt herhen lige før. Så ramte du den sådan der, ikke? Ja. Og det er lidt fordi, når jeg ser det, så tænker jeg sådan, at du står på højre ben. Så kunne jeg egentlig godt tænke mig så se dig stå på dit venstre ben, når du rammer bolden. Venstre ben. Ja. Og jeg prøver. Så herover. Lige nøjagtigt. Ikke herover. Nej, på den anden. Jamen, så Nej, kan jeg nej. ikke- Så kan jeg ikke få dem at flyve. Jamen, du skal slå ned på bolden. Så prøver jeg det. Nedad. Okay.